Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Den her video, det er en studietursvlog, hvor at mig og min klasse, vi er taget på Færøerne. Det er en lidt rodet vlog, fordi der er noget sejltur, og der er noget på Færøerne, og der er et spil, der hedder Smithers Murder Mystery, der også kører, som vi ikke helt fik afsluttet. Men jeg håber, I kan lide den. Jeg har i hvert fald taget mig lidt tid at redigere den. Og nogle af klipsene, der er der altså rigtig meget vind, fordi vi sjovt nok går på fældene, så det må I altså lige bære om, men det beklager jeg super meget. Men jeg håber virkelig, I kan lide videoen, og så bare enjoy the video. Så det er dag 2 på færgen. Og ja, jeg tænkte dag 1. Ja, sådan en hel dag på færgen. Og vi skal til at spise morgenmad, og vi har valgt at sætte os her. Det er sådan et staircase. Og lige over her sådan dejlig toast. Jeg har boller og Nutella med. Og det er virkelig det, vi overlever på lige nu. Ej, og knækbrødmost. Og knækbrødmost. Det er fucking varmt, og vi er ved at dø. Så lige nu der står jeg på vores værelse, og det er sådan rimelig tight. Og vi skal noget skolehalløjse her klokken 10, og mit ur går forkert, jeg ved ikke, kan se. Men folk har åbenbart vores ure, og GPS har åbenbart troet, vi har været i Abu Dhabi. Så det har sprunget sådan 2-3 timer frem, og nu er den sprunget en time foran igen, og I don't even know what's happening. Jeg tænker lige, at give en roomtur. Så det her det er ligesom gangen, man er på, og så går man hen her i hytten. Og vi er altså 6 mennesker, som deler det her lille bitte room. Og vores kuffer der er deroppe. Så det er sådan lidt pres, men jeg tror vi overlever indtil videre. Det er bare fucking varmt. Så vi er i skole lige nu. Vi har lige lavet digtsamlingen i analyse. Hvad synes vi om det, Olivia? Det var meget sensuelt. Så status er, at vi er på Færøerne, og vi er lige nu på sådan en flyvandring. Og lige nu er vi i en skov. Det er så fucking flot det her. Og det er lige regnet alt så meget, og det blæser også. Det er en lille smule køligt, men det er fint, vi hygger os. Og vi kan først tjekke ind på hotellet kl. 3. Så nu tænker jeg, at I får lidt stilbilleder omkring af vores vandretur. Var det ikke det, var? Jo. 4. Og lige nu sidder vi... man kan se det. Sådan der. Med et vildt fed udsigt, og vi er ved et fyrtårn. Og jeg tænker, hvor så står jeg der. Jeg tænker så at sige lidt. Har I set Gunsene, by the way? Er det ikke Guns? Nej, hvad er det? Kanon? Nej. Det er kanonslag. Jeg havde det ikke. Magne, det er når man bruger til nytår. Ja. Så vi har fået pause i 2,5 timer, og nu skal vi prøve at se, om vi kan tage bussen. Jeg er ikke sikker på, om vi kan finde ud af det, fordi jeg kan ikke læse færøsk. Og vi ved ikke, hvor vi er på kortet. Så wish us luck. Vi er ved Nordens hus. Hvordan fanden har du fået energi? Jeg har siddet i solen. Hun er ligesom en blomst. Ja. She needs the vitamin. Sunlight. Ej, det var vildt underligt. Vi står lige nu i en koncertsal. Nordens hus, I don't know. Så vil jeg rigtig gerne snakke med jer om dagens dagsorden, som handler om, at vi skal tage os sammen som danskere og gøre noget. Er vi der? Ja, kvinderettigheder! Så vi er ved et kunstmuseum, og så kedede vi os, så vi gik ud og tegnede. Jeg tegner det her. Meget stolt af mig selv. Og det der, det var meningen, det skulle være det engelske plan, men det endte med at være Island. Så. Og så har vi Olivia. Men der var folk tog det lige. Jeg er opdateret til vloggen af... Ikke den der side. Det er dem der hedder op. Så det er Alex' tegning af Albert. Det ligner der... Albert stod der. Det ligner meget godt. Og det her, det er mig. Jeg føler, jeg er blevet vejledet lidt. Så vi er stadig på museet, og vi har altså købt sådan her bounty cookies, så vi vil lige prøve at taste dem. Det er virkelig ikke sådan, jeg havde for så mange. Det er lidt nøjeren. Men egentlig lukket godt. Hun har løbet! Nå, men vi var inde i sådan et supermarked, jeg på ingen måde har tænkt mig at udtale navnet på. Så jeg rendte lidt rundt sådan en forvirret høns. Og så pludselig, så slukker lyset bare, vi sådan der. Lukker de, så er du sådan, nej, jeg kan stadig se folk, der shopper. Og vi render stadig rundt, og vi kan ikke blive enige om, at vi gerne have med, for det er fucking svært at beslutte sig i forhold til sådan priser og hvad man kan have med, uden
at det er køleting. Og lige pludselig kommer damen hen til Lulu og sådan der, vi lukker nu. Vi snakker til mig lige det mindste. Fucking ja. Så vi er lidt mere rundt i, jeg ved ikke hvad. Og købe God knows what. Så det er blevet aften, vi har spist mad. Og vi skal til at lave samf, og så siger Lulu, der holder en foran politibil ud for vores vindue. En bakke? Nej, de kører videre. De kører videre. Det gør de. Nej, de holder an. Og vi ved lige hvorfor, men vi går lidt ud fra det den her langsomme lastbil, men så nu er vi lidt spændt på, hvad det er. Der kommer mere end min bil. Kommer der... Der kommer også en... Hvad sker der? Hvad er det for nogle ting, transporterer? Drama on the Faroe Islands. Sådan den der... Nu må man se mig for der, men det er bare sådan... Det er vitterligt bare de der... ting der. Det er fucking nøjeren, du. Og den der kører bare foran dem. Jeg forstår det ikke. Jeg fatter en kigger på det. Hej og velkommen til dag. Hvad dag er vi? 2 på Færøerne. Skal vi hen til det færøske gymnasium, hvor vi skal fremlægge. Kan jeg få lidt hype in the house? Og så skal musikeleverne spille, og så skal vi på vandretur senere. Så ja, jeg kommer til at finde lidt for færøsk gymnasium, tænker jeg. Og vi har tænkt os at spille Smillas Murder Mystery, så det her forklarer jeg lidt om i løbet af dagen her. Vi ankommer til glasskolen. And look at this. Vi bliver totalt praised. Vi er famous. Jeg er YouTube famous, det er jo det. Vil du vlogge, Lisa? Sig hej til Lisa. Hej. Vi er klar til en skoledag på færøsk. Så vi er på vej tilbage, eller vi har fundet en bus, som ikke er i rute. Men lige nu tror vi lidt personen, at han var sådan der, jeg skal nok køre jer til jeres hotel, og så er vi sådan, okay fedt. Og nu kører vi noget som lidt ud i ingenting. Prøv at se det der vej. Der er ikke den situation, og vi er lidt bange for det, fordi der er allerede nogen, der har været ved at blive kidnappet. Nu får folk lidt highlights for vandreturen. Jeg er så dårlig til at filme sådan her. Vil du sige hej til bloggen, Simon? Sig hej til bloggen. Hej, bloggen. Video. This is not very cutesy, very mindful, or demure. This is very, very annoying. Vi er på vej til bussen, fordi vi skal til thai-tur som musikere. Og det regner. Det ligner en smølt. Ja, der er ikke nogen af os, der har det super fedt endnu. Det er koldt, og det er vådt. Og vi er i gang med det der morderspil. Jeg har også tænkt mig at filme til emergency meetup, tror jeg. Vi er kommet ud af bussen. Og nu er vi på overlevelsestur igen. For det er noget undskyld, hvis jeg ikke har sagt det til jer. Jeg er morder i spillet. Jeg har dræbt 6 mennesker. Og jeg ved ikke helt, at jeg skal dræbe dem. Så jeg har brugt nogen, der snakker med mig. Jeg ikke snakke med nogen om det. Jeg synes, det er fucking nøjeren. Jeg skulle kæmpe nogen, som var sådan fucking nøjeren. Så det kan det være. Så det er blevet dag. Jeg ved ikke, hvor mange dage vi er på Færøerne. Jeg tror, det er dag 4 på Færøerne. Og vi har på frivillig vandretur. Jeg fortryder lidt alt valgtid. Jeg har ikke vandretur. Det er koldt, og det blæser. Birk, hvad synes du om den her vandretur? Ja, vi har sgu også taget vores egen mig, Tormod. Ja. Jamen, og det tænker jeg, at vejret har indtil videre, altså den her vandretur har haft det værste vejr indtil videre. Ja. Men det skifter sådan hele tiden med at blæse af helvede til og regne. Og så er der bare sol og gode grønne skove og hele lortet. Jeg synes lige, folket skal se udsigten lige nu. Jeg kan lige vise min YouTube. Det her. Den er virkelig flot, alle kan vi høre mig, fordi det blæser. Lidt for hvad? Det her det er virkelig en overlevelsestur på. Fuld hammer. Stærkt. Jeg bliver dræbt af en syg. Jeg fik frokost. Det har jeg ikke fået, så jeg tænker, det er ret rart. Tormod er også. Og Katrine er også. Og vi er bagtur. Jeg ved ikke om planen, vi skal lidt den vej ned til byen. Jeg kommer derned, ingen idé. Men det er det, der er sammen med det her. Det er overlevelse. Fuck dig. Jeg har lige fundet verdens flotteste hus, guys. Det her er her, jeg bor nogle år. Og det kan jeg lige så godt allerede fortælle jer alle sammen. Oh my god. Vi overlevede vandreturen. Og jeg ligner noget, der er løgn. Og de andre, de har bestilt pokeballs. Gotta catch them all. Og så skal vi have lidt snacks og mad til færgeturen, fordi her er det bliver lidt voldsomt. Vi er ankommet til færgen, og vi skal hjem nu. And look at this view over Tórshavn.
Hvad siger vi til den, Torvald? Hvad siger vi til udsigten? Jeg har set udsigten. Hej, det er mig igen. Jeg vil bare lige runde videoen af, og så vil jeg bare lige huske at sige, at mig og min veninde, vi har startet en podcast, Bestie Talk. Og der kan I både følge os på Instagram og TikTok, og selvfølgelig også Spotify. Så klik lige følg og bedøm showet og så videre. Og så håber jeg, at I vil følge med, for jeg kommer til at filme lidt mere for 3. G af. Så ja, hej!